dag tager vi på endnu et eventyr i Minecraft. Husk at gå ned og trykke subscribe, så du kan komme med på hver og et af mine eventyr. Hvad? Hvor er jeg henne? Hvad er det her? Hvor er jeg henne lige nu? Nej. Vent lige, er jeg... Okay, der er et eller andet helt galt her. Er jeg fanget? Vent, jeg kan ikke komme ud her. Hvorfor kan jeg ikke komme ud her? Vent lige, hvad? Hvor er jeg henne lige nu? Okay, værktøjer. Hvorfor er der en kiste med det? Og hvorfor er der lava og... Hvad er det her? Hvorfor virker den her ikke? Ej, hvor mærkeligt. Værktøjer. Wow, okay. Vi har nogle ting her. Okay, en flintstilen fiskestang. TNT. Og hvorfor er der... Den er jo helt støde, den her. Og en økse og... En pickaxe. Og et svær har jeg fået. Og okay, vi har fået lidt mad. Okay, det tager vi. Jeg er faktisk ved at være sulten og... Nej, der er også gamle kartofler her. Okay, vi lader det blive. Okay, jeg har virkelig brug for noget mad. Hvad er det her for et sted? Okay, vi er rimelig meget fanget herinde. Okay, vi burde smadre os ud. Vi har pickaxen her. Okay, vi smadrer os ud her. Sådan der. Okay, vi er fri. Og vi har en durability tilbage på den her. Men det er jo ikke nok til, at vi kan snige os ud her. Okay, hvis vi smadrer den her... Nej, så har vi jo slet ikke nok. Oh nej. Okay. Hvordan kan vi ellers slippe ud? Jeg tør ikke at hoppe ned i lavaen. Der er simpelthen ingen mulighed for, at vi kan... Okay, vi kan tage kisten. Men den kan vi ikke rigtig bruge til noget. Og cobweb og giftige kartofler, det virker altså heller ikke. Det tror jeg ikke. Okay, lad os se her. Vi placerer et TNT. Jeg tænker, vi er nødt til at springe os ud. Okay, det gør vi. Og så skal vi i dækning. Hvor kan vi gemme os henne? Okay, vi tager kisten her. Bruger øksen. Okay, og så gemmer vi os bag kisten. Okay, og bag det her. Okay, det gør vi. Og så tænder vi den. Okay, det kommer til at ende galt. Okay, sådan der. Okay. Okay, vi gemmer os herinde bagved. Åh nej. Okay. Hvor er vi henne? Vi er ude. Er vi fri? Åh nej, hvad er det her for et sted? Åh nej, hvad? Okay, der er endnu mere stød her. Masser af blokke. Vi har fået en masse jern. Ej, hvad er det her? Er det et laboratorium, eller er det... Jeg har faktisk ingen anelse. Er det et hospital? Gammelt hospital? Det tror jeg faktisk, det er. Okay, vi må snige os videre. Okay, der er kamera. Det er meget mærkeligt, det her. Hvorfor er der kamera? Der er et skilt her. Testrum 3. Nej, hvor er vi endt henne? Okay. Kameraerne tror jeg altså ikke virker. Det her, det virker meget efterladt, det her. Okay, vi sniger os bare afsted. Umiddelbart kan jeg ikke høre nogen. Det håber jeg i hvert fald ikke. Okay, der er blod derinde. Blod. Og hvad kan der være herinde? Er der noget? Nej, okay. Har vi noget til at fjerne blod med? Nej, ikke rigtigt. Har vi... Okay, der er et skelethoved derinde. Okay, vi går ikke den vej. Nej, okay. Yep, den lader vi bare... den lader vi bare stå. Okay. Hvordan kommer vi ellers ud herfra? Hvor er vi? Altså, jeg er ingen anelse om, hvor vi er henne. Der er en dør her. Okay. Det virker mærkeligt. Okay, vi prøver at gå ind her. Er der nogen? Er der noget? Der er en stige derovre. Og hvad er der ellers? Der er en vagt. Nej. Jeg troede, det her var totalt meget efterladt. Hvorfor er der en vagt lige her? Okay. Han står og kigger i kisterne. Og der er endnu et hoved. Hvad? Er det her hans kontor? Okay, og... Nej. Der ser lidt rødt ud. Okay. En stige ned her. Skal vi snige os herned? Inden han vender sig om. Okay. Vi skynder os ned. Hvor fører det her hen? Oh nej. Hvor er vi henne? Okay. Forsigtig. Der må ikke være nogen her.
Det skal der ikke være. Okay, vi er nede i en grotte. Hold da op et sted. Okay, vi skal være forsigtige her. Hvor... Okay, der er alt muligt hernede. Oh, der er... Jeg kan se en herunder. Clara? Hvad laver du hernede, Clara? Oh, okay, hun bor hernede. Okay, det er super, super mærkeligt. Altså, kan du forklare mig noget? Altså, sig et eller andet. Okay, hun siger ikke særlig meget. Det er virkelig ikke særlig godt. Okay, der er en der. Åh, nej. Hvad ved ham der? Okay. Han hopper rundt glad. Det er meget mærkeligt, det her. Det er virkelig, virkelig mærkeligt. Hvad er det her for et sted? Okay. Vi må lede videre. Jeg skal væk herfra. Jeg vil hjem. Altså, det her, det kan simpelthen ikke passe. Okay. Lad os se. Er der noget i det her område, vi kan bruge til et eller andet? En eller anden måde, vi kan komme ud herfra. Der er måske noget heroppe. Det kunne man håbe. Okay. Vi er nødt til at komme op et sted og få et godt overblik af det her område. Hvor er udgangen? Det er vi simpelthen nødt til at finde ud af. Og det kan kun gå for langsomt. Lad os se her. Lad os komme op her. Kan vi komme hele vejen op? Det er måske lige før. Der er også noget derovre. Krydser du feltet mod vagter dræbe dig? Vagter! Er vi et fængsel? Åh nej. Okay. Vi skal slippe ud herfra. Meget, meget hurtigt. Hvad i alverden er det her? Det ser meget mærkeligt ud. Okay, vi har et godt overblik her. Kan vi se noget, som ligesom kunne hjælpe os her? Der er en stige her. Og den stige... er det friheden? Okay, måske er det. Okay, vi skal lige tænke os om... Clara, hun hjælper ikke rigtigt dernede. Og hun sidder der stadig. Vi er lige nødt til at tage noget mad her. Okay, vi er lige nødt til at tænke det hele igennem. Der er også noget derovre. Der tør vi altså heller ikke at gå over. Jeg tror også, vagter må dræbe en der. Okay, vi skal virkelig tænke os om her. Og der er også noget derovre. Måske fører det op til noget. Og der er også nogle bøger derovre. Okay, det her, det må være den bedste måde op. Jeg kan ikke se lyset komme op andre steder end her. Okay, hvordan kommer vi over? Skal vi seriøst hop? Okay. Det er lidt skræmmende det her. Men chancen for, at vi fejler det her, den er næsten minimal. Det håber jeg i hvert fald. Okay, vi tager hoppet. Okay, vi tager hoppet. Og sådan der. Okay. Op ad stigen her. Det må simpelthen føre til et eller andet. Men måske ved vagterne ikke, at jeg er sluppet ud. Så vi skal holde os langt væk fra vagter. Altså, vi har været indespadet i noget af et fængsel. Altså, jeg har jo ikke været blandt de andre fanger. Det er helt sikkert. Vagtstuen. Måske kan de hjælpe mig. Men samtidig skal de jo ikke vide, at jeg er her. De skal jo ikke vide, at jeg er sluppet løs fra deres laboratorium. Okay. Vi sniger os den vej. Altså, der må være en udgang ved vagtstuen. Fordi vagterne møder jo ind på arbejde hver eneste dag. Så de må have deres egen udgang. Måske kan vi klæde os ud som en vagt. Okay. Vi kommer nærmere. Kan vi bruge nogle af de her ting, som jeg ligesom har fået? Vi har lidt af hvert en fiskestang. Hvad kan vi bruge det til? Umiddelbart ingenting, skulle man i hvert fald tro. Okay, vagtstuen her. Kan vi snige os ind? Er der nogen? Umiddelbart ikke. Okay. Lad os se. Inden i vagtstuen her, er der noget? Der er ingenting. Men de burde jo have al deres opbevaring her. Skraldespand. Og her er en masse gloser for, hvad de må og hvad de ikke må. Så det ud til... Ingen adgang. Vagter må ikke indgå dette område alene. Okay. Hvad er det her for et område? Så har de bare et sted, de kan sidde og slappe af her. Okay. Spændende. Hvad er det her? Nej. Okay. Direktøren står der. Okay. Jeg skal lige tænke os om. Direktøren står derovre. Så lige prøve at se. Okay. Vi sniger os videre her. Umiddelbart så lægger han ikke mærke til mig. Hvad er der?
direktørens kontor. Åh oh, nej, vent lige, hvad hvis... Okay, vi er nødt til at snige os udenom ham på en eller anden måde. Okay, vi sniger os ind her. Direktørens kontor. Okay, okay, vi sniger os ind her. Okay, hvad er det? Hvad har han her? Det er bare kontor. Okay, er der noget, vi kan bruge her? Men jeg har jo et svær. Jeg kan sætte direktøren ud. Men det kunne man måske. Okay, og hvad er der ellers? Hvad er det her? Bog. Men lige... Okay. Vi kan ikke stå herinde og læse hans bog. Vi er nødt til at snige os udenom. Okay, han kigger stadigvæk i kister og alt muligt. Okay, vi tager løbet. Vi løber ud herfra. Okay, sådan her. Vi står og læser her i hjørnet. Okay, lad os se her. Vagtbog. Dag 1. Benny B. suspenderet for smugling af stoffer til indsatte. Er det en vagt, der er blevet taget? Okay, det er altså vagternes logbog, det her. Okay, det er vildt. Kan vi bruge noget for den her? Dag 2. Indført ny råstofregel. Straffes hårdere. Okay. Heldigvis har vi ingenting af det. Det tror jeg i hvert fald ikke. Okay. Okay, lad os se, hvad ellers. Dag 5. Ny skattekammer fra vagternes gevinster på marken. Okay, hvad kan vi bruge det til noget? Dag 7. Vi har en vagt i blandt os, som deler vores oplysninger ud. Efterforskningen er sat i gang. Okay, det lyder meget vildt. Der er simpelthen nogen i blandt vagterne, som laver korruption. Det er jo vanvittigt. Okay. Ja, det skal jeg ikke tænke på, men bogen er god at gemme. Fordi, hvad var det, der stod? Side 3. Der er et skattekammer. Okay, vi må simpelthen... Okay, står. Kan vi snige udenom vagten? Oj, han kigger imod os. Okay, men lige, han vender den der vej. Okay, vi må udenom ham på en eller anden måde. Okay, vi løber herover. Okay. Han kigger stadigvæk. Hvad ruder han op i kisterne eller sådan noget? Han vender sig om der. Okay, han vender sig om. Åh nej. Okay. Altså, er vi nødt til at tage ham ud? Men så får de andre vagter jo signal på, at han... Okay. Vi kan ikke tage ham ud. Lad os se her. Vi prøver. Vi løber forbi alt, hvad vi kan. Om 3, 2, 1, nu. Okay, udenom ham her. Yes, okay. Hvor er vi nede nu? Er det her... Okay, det er vagternes celler, vi er nede i nu. Okay. Han står stadigvæk bare deroppe. Okay, jeg tror, der er fri fod nu. Okay, det må simpelthen... det må det være. Det er meget mærkeligt, det her. Hvad er der hernede for enden? Vent lige. Vi skal lige læse det her igen. Ny skattekammer fra vagternes gevinster på marken. Vent, og så koden. Koden, det var det her. XYXY. Okay, vent lige. Det her, det er jo... Okay, måske er det her koden. Okay, lad os lige prøve. Okay, så... X var det rigtige. Ja, og så Y. Og det står den rigtigt på. Og Y til sidst, og X. Så hvis jeg tænder på den her... det virkede. Vi kom ind i der skattekammer. Okay. Og der er ingen kamera eller noget som helst. Okay, det er meget godt, fordi jeg løb bare direkte ind. Okay, lad os se. Der er jo fyldt med alle mulige gode ting. Lad os se her. Vagtarmor. Okay. Der er vagtarmor for alle mulige vagter. Det er virkelig sindssygt, det her. Og hvad med her? Endnu mere. Okay, det er virkelig godt, det her. Okay, kan vi bruge det til at stikke af? Det er måske meget godt at have udrustning, hvis vi møder en vagt. Eller måske kan vi bruge det til at true os ud af fængslet. Okay, vi tager det her. Okay, der. Vi skal have alt muligt. Hvad er det for en lyd? Åh nej. Hvad er det for en lyd, jeg kan høre? Er det en alarm? Okay. Hurtigt. Tag alt, hvad jeg kan bære. Og så må vi finde ud herfra. Åh nej. Alarmlyden bliver højere og højere. Åh nej. Er vagterne på vej? Der er ingen udvej. Okay, vi må løbe ud her. Åh nej. Okay, vagterne er der. Åh nej. Hvordan kommer vi ud? Åh nej. Åh nej.